Jeg hedder Jette Rønne, og jeg er forstander nede på Vordingborg Skole. Og jeg har fået lov til at byde jer velkommen. Og jeg har også fået lov til at sige en meget vigtig ting til jer. Det er, at I skal slukke jeres mobiltelefoner, hvis I vil være så venlige at gøre det. Fordi vores lyd og det der, det er lidt følsomt overfor dem. Så jeg håber, I vil gøre det. Jeg kan se, at der er nogen, der allerede skrider til handling. Det var dejligt. Velkommen til det her stykke Take Off, som vi spillede i går med en generalprøve for 350 elever, som var lidt yngre end I er. Og de var et fantastisk godt publikum, og det håber jeg, at I vil følge op på i dag. Og være lige så levende og huske på, at for at få en god præstation herinde, så kræver det også en god præstation af publikum, at man kan huje og klappe og være med til at få det til at blive til en god samlet oplevelse. Er I med på det? Yeah. Super! Må jeg lige høre gang? Yes! Det er meget godt. Jeg kan høre jeres stemning. Vores stykke hedder Take Off, og det betyder jo tage afsted eller tage ud og rejse. Og det er derfor, jeg har taget min gule kuffert med, og jeg har gjort mig sådan lidt pæn. Fordi at jeg kunne jo være på vej på ferie og tage afsted med fly. Det I skal se om lidt, det er forskellige billeder på det at tage afsted. Det kan være med fly og tage på ferie. Det kan også være, at man tager på en rejse, man ikke selv har bedt om, men at man er på flugt. Det kan også være en rejse, den indre rejse, hvor man bevæger sig fra et sted til et andet. Måske bliver man ældre, måske har man en krise i sit liv, måske er man forelsket. Det kan være mange ting, der gør, at man har en indre rejse. Det kan også være livets sidste rejse, altså at det er ved at være slut. Og så kan det være en rejse hen til det ukendte. Det der med, at man ikke kender fremtiden, og man ved ikke, hvad der sker. Alt det, det er det, I skal se billeder på, og det, der er én ting, der er gennemgående i alle de billeder, I ser. Det er kufferten. Kufferten er billedet på rejsen, og den er med i alle stykkerne. Det vil I kunne genkende. Og lige inden jeg siger go, så vil jeg læse et digt op, som jeg tror, I kan sidde lidt med i jeres hoveder, og så tænke, ja, nu er jeg klar. Læn dig tilbage, og tæl så til syv. Hold fast i din indre kuffert og flyv, for alle har kufferter her inden i. Vil din ikke lette, er det nok fordi, du mangler et skub til at sætte i gang. Vi speeder op og skubber dig med Take Off. Velkommen! Thank you.
We'll be right back.
Peter Poulsen. Hvor kan du min? Hvad er det her for noget? Jeg får lege her på at vide, hvad der sker. Afgående! Peter Poulsen. Ja. Skal du fri? Nu! Nu, siger jeg! I søgeordet! Hvad er det, du laver? Slip mig fri, mand! Kan du køre mig, menneske? Jeg sagde, slip mig fri! Hvad er du? Hvad? Hvad? Peter Poulsen. Ja? I morgen sidder du i et fly på vej til New York med den der. Nej, hvad er der i den? Nej, det vil jeg ikke være med til. Nu tænker du dig rigtig godt om, og så tager vi den igen. Nej! Far! Gå væk! Søhoved! Skal ikke røre mig! Jeg er så sindssyg! For lang jeg må vide, hvad fuck der sker her! Nu! Hvad er det, hvad laver I? Hallo? Hvad er det, I laver? Hvis min barndomsveninde stadig levede, ville jeg ringe til hende og høre hendes latter. Efter hun er død, er der ingen, der kan huske mig som barn. Min ven Paul er også død. Hans nummer er stadig i min telefon. Det skal jeg se at have slettet. Jensen? Hr. Jensen, hvor skal du hen? Lad mig være! Du ved godt, du er... Stop! Skulle du få lyst, eller formiddagskaffe, sang om 10 minutter. Må det ikke også, at vi kan finde en småkage til at dyppe i kaffen? Yeah.
Thank you.
ønske mig? Kan man ønske mig? We'll be right back.
Du er så svær at se. Rigtig og fast her. Dig og mig væk herfra. Kan du ikke se fremtiden? Vi rejser væk. Hvad fanden var det? Jeg tror du kunne se ind i fremtiden. Jeg skal ingen steder. Hvad ved vi, som vi bliver nødt til at snakke om? Jeg ved ikke rigtigt, hvad det er, jeg skal føle længere. Jeg har behov for at være lidt alene. Har du ikke noget, du vil sige? Du glemte at sige den her. Det er ikke dig, der er noget galt med, men mig. Thank you.
Woo!